Chris, du er en af de trænere, som har deltaget her på den nationale testning. Hvad har det været for en oplevelse? Jamen, det har været noget nyt. Det er første gang for mit vedkommende. Men jeg synes, det var fedt at få genopfrisket lidt med psykologi der. Og tænker også, at det er noget, vi skal prøve at arbejde med derhjemme. Og som er testen her, og for at se, hvordan de afvikler testen, og jeg glæder mig til at få dem evalueret, så vi kan se, hvad vi skal arbejde med fremadrettet. Chris, du har haft to svømmere fra Vejle Svømmeklub udtaget her til den nationale testning. Hvordan har det været at se dem teste formen på nogle forskellige distancer? Jamen, det har da været meget interessant. Altså, både nogle overraskende ting, også nogle ting, som jeg igen som sagt glæder mig til, at vi skal prøve at kigge på, hvad vi kan få ud af testen, så vi ved, hvad vi skal arbejde med fremadrettet. Og coronapausen har jo gjort, at vi ikke har set så meget til hinanden i det danske topmiljø. Hvordan har det været, Chris, at være både sammen med Unionens landsholdsteam, men også med nogle af de andre klubtrænere? Jamen, det har da været fedt at høre lidt omkring, hvordan de også har gjort. Og for mig er det bare vigtigt, at vi kommer stille og roligt fra start, uden at lægge for meget pres på. Og så kan man sige, så er sådan en test, der er jo faktisk mega godt, som redskab at bruge for at se, hvor det egentlig står. Og jeg tror slet ikke, vi har mistet så meget, som man måske skulle have frygtet. Jeg tror også, man kan komme stærkere ud på den anden side. Så du har fået nogle nye ting at tage med også hjem til Vejle Svømmeklub? Det tænker jeg, jeg har. Ja. Tak for interviewet, Chris. Ja, det var så lidt.